Hej, jeg hedder Sascha, og jeg er formand for Liberal Alliances Ungdom og hovedbestyrelsesmedlem i Liberal Alliance. Og de ting, som vi vil kæmpe for efter næste valg, er som bekendt vores fire mærkesager. Nemlig 1. Lavere skat, så det kan betale sig at gå på arbejde, og yde en ekstra indsats, så det kan være let at være selvstændig og iværksætter. På den måde, så vi får noget mere dynamik i det danske samfund, og vi kan igen få gang i hjulene efter krisen. Og 2. Så skal vi have gang i væksten. Sådan så vi kan få Danmark tilbage på sporet igen, så vi kan få et Danmark i balance, hvor at vores økonomi kommer i fremdrift og ikke i recession, som jo det, den er i nu. Og 3, så skal vi have mere effektivitet, sådan så vi kan få en bedre service i den offentlige sektor og endda bruge færre penge på den. Og 4, så skal vi have mere frihed. Vi skal væk fra den her mani med, at så snart der er et problem i vores samfund, så skal vi påbyde og forbyde os vej ud af den. Vi skal tværtimod derhen, hvor vi giver borgerne noget mere frihed til at træffe fornuftige valg og til at leve de liv, som de nu gerne vil, i stedet for bare at reducere dem til en indtægtskilde for staten og så lægge dem i statslige lænker. Tværtimod, så skal borgerne have den frihed, som de nu har brug for at leve de liv, de gerne vil. Så det er det, vi vil kæmpe for efter næste valg. Hvordan ser I den danske velfærdsstat i fremtiden? Mindre og mere effektiv, det er helt klart nøgleordene for Liberal Alliance i den her sag. Som det ser ud i dag, så er vores velfærdsstat alt for stor. Vores udgifter overstiger langt vores indtægter. En af de gode grunde til, at Liberal Alliance gerne vil skære i de offentlige udgifter og gøre velfærdsstaten mindre og mere slank, er, at vi bruger for mange penge, som det er nu. Vi gældsætter os selv for omkring 80 milliarder kroner hvert år. Og hvem tror, du skal betale den regning? Det skal de unge. Fordi at de generationer, vi har nu, bruger simpelthen for mange penge. Og det ender med at blive en kæmpe regning, som så bliver efterladt til de fremtidige generationer, der kommer ud på arbejdsmarkedet. Derfor skal vi skære i udgifterne. Derfor skal vi gøre velfærdsstaten mindre og slankere, så vi ikke efterlader en kæmpe regning inde i barneværelset. Hvordan ønsker I uddannelsessystemet i fremtiden? Ligesom alle de andre partier vil vi jo også gerne have et uddannelsessystem i verdensklasse. Vi har nok bare nogle andre bud på, hvordan at det så skal ske. Vi går for eksempel ind for en stærk decentraliseringsproces, hvor at kommunerne og de lokale aktører igen kommer i centrum. Vi vil have et reelt kommunalt selvstyre, så det bliver kommunen i samspil med den enkelte folkeskole, forældrene og de større elever, der finder ud af, hvordan uddannelsen på den enkelte uddannelsesinstitution så skal se ud. Og så er det lige meget om det er et gymnasie, en handelsskole, en folkeskole eller noget helt andet. Men det er simpelthen de folk, der lever derude i den virkelighed, der skal vælge prøverne, uddannelsesformen. Hvilken forandring ser I, ønsker I kunne komme i det danske samfund? Vi skal først og fremmest have en økonomi, der kan hænge sammen på sigt, så vi ikke gældsætter os selv og dermed lægger en uretfærdig stor byrde over på fremtidige generationer. Vi skal have et Danmark i balance. Så skal vi have et Danmark med stigende vækst, så vi alle sammen kan blive rigere og dermed have den økonomiske mulighed, der sætter os fri til at leve de liv, som vi nu engang gerne vil, så grundlaget ligesom er på plads for det. Derudover så skal vi tilbage til at have et frit samfund, hvor det hele ikke bare går op i paniklovgivning, i påbud og forbud. Hvad mener I er den vigtigste ressource, Danmark har i den nye globale verdensorden? Mennesker. Mennesker er helt klart Danmarks største og vigtigste ressource. Vi er vores egen største force, og det er helt klart os selv, som vi skal leve af i fremtiden. Derfor er det også så vigtigt, at vi får et uddannelsessystem i verdensklasse, sådan så vi har en god kvalificeret arbejdsstyrke. Men hvordan at man så skal uddanne sig, hvad man skal uddanne sig til, det synes vi, det enkelte individ selv skal finde ud af. Hvad ser I som fremtidens energikilde? Jeg synes, atomkraft er et rigtig godt alternativ til en fremtidig energikilde. Derfor går vi også ind for, at man skal undersøge, hvilke fordele og ulemper der er ved atomkraft. Og så frem det viser sig, at det faktisk er en rentabel og god løsning, så synes vi, at man skal få indført atomkraft her i Danmark. Man skal jo huske på, at energipolitik og sikkerhedspolitik hænger meget tæt sammen.
Fordi lige nu i dag, når vi bruger fossile brændstoffer, så er vi meget afhængige af alle mulige ustabile diktaturregimer. Og vi synes, det kunne være bedre for Danmark, hvis man nu var mere selvforsynende, så vi ikke var afhængige af den type stater, men vi tværtimod kunne klare os selv med den energi, vi nu skal bruge. Så på den måde vil vi også gerne koble sikkerhedspolitik til energipolitik. Har den unge generation i dag mistet den politiske kampgejst? Nej, det mener jeg overhovedet ikke. Den har snarere tvært imod. Jeg ved, der er rigtig mange ungdomspartier, der har haft en kæmpe medlemsfremgang her i 2010. Og det har vi også selv haft. Liberal Alliances Ungdom havde en medlemsfremgang på 400% i 2010. Så det tyder der på, at de unge har rigtig meget kampgejst, at de vil engagere sig i politik og i det danske samfund. Og det gør de også. Så jeg synes, de unge har rigtig meget gejst. De melder sig klar under fanerne til at lave politisk arbejde. Hvordan forholder I jer til 24-årsreglen? Vi går slet ikke ind for den assimileringspolitik, der er blevet ført gennem de sidste mange år. Vi synes ikke, at det er en god idé, at Danmark lukker sig inde bag toller og mure og grænsebomme og så videre heroppe og fører en politik, der egentlig bare går ud på at lukke os inden fra den øvrige verden og holde os adskilt og væk. Der er kun to kriterier fra os sådan set, for at folk skal kunne komme ind i landet. Et, de har en arbejdskontrakt, så når de kommer herind, så bliver de en bidragende og produktiv del af det danske samfund. De har noget at byde på. Derudover de er selvforsørgende, så de trækker ikke på de offentlige kasser her i Danmark. På den måde så kan vi tiltrække højt kvalificeret arbejdskraft, der kan komme her og bidrage, skabe værdi for det danske samfund, hive vores vækst og vores produktivitet op, sørge for, at vi igen bliver et land i fremdrift, uden at de trækker på vores sociale kasser. Vi har et princip om, at vi synes, man skal yde, før man kan nyde. Og derfor går vi også ind for den politik, der kan siges meget kort at være åbne grænser, lukkede kasser. Hvorfor skal vælgerne stemme på jer? Det skal de, hvis de vil have et Danmark i balance, hvor vi ikke gældsætter de fremtidige generationer, fordi vi lader udgifterne løbe løbsk. Fordi vi er partiet, der er garanten for, at vi vil føre en ansvarlig økonomisk politik, hvor der er balance mellem udgifter og indtægter, sådan så økonomien bliver holdbar på lang sigt. Fordi vi også er det parti med den bedste vækstpolitik, så vi kan få gang i hjulene igen efter krisen, så vi igen kan blive et rigt, velstående samfund, der er i fremdrift i stedet for i recession, som jo er tilfældet nu. Vi skal have mere fokus på borgerne, mindre fokus på statssystemet. Og det er også en del af den liberale kamp, som Liberal Alliance går ind for efter valget.